Sengen er en vigtig del af hjemmet og livet. En god seng giver god søvn, så du får en vellykket dag og et godt helbred. Hvis du er nøje med at vælge en god seng, får du helt enkelt bedre livskvalitet. Senge fra Trademax er bygget med svensk fremstillede komponenter, der møder de højeste kvalitetskrav. Nu kan du desuden sove endnu tryggere, da vi har forlænget garantien på samtlige modeller. Der er mange ting, du skal tage hensyn til, når du skal vælge den perfekte seng. Din vægt og hvordan du sover er nogle af de vigtigste. Hos Trademax kan du være sikker på at finde sengen, der passer lige dig. Vi tilbyder utallige typer og modeller, både kontinentalsenge, elevationssenge, bokssenge og komplette sengepakker med gavl og ekstra tilbehør. Vi har en seng for alle. For os er kvalitet lige så vigtigt som pris, og derfor tilbyder vi senge til markedets absolut bedste priser, uden at gå på kompromis med kvaliteten. Køb din seng hos Trademax, så får du rigtig god nattesøvn med i prisen. Velkommen til Trademax.dk.